Vi er optaget her fra Oles hus, og det er min med studiekammerat Jakob Knudsen. Det er goddag. Det lækker i dag. Ja, bare. Det synes Bettina i hvert fald. Ja. Det er Ola. Vi er direkte på connection her. Er det Ola? Hvis I vil møde ham, den lækre fyr der, Hvem er det? så skal I tage til Beach Party ud Skive 2009. Det bliver rigtig godt. Jeg er lige midt i business. Her har vi nummer 2. Ja, men jeg skal have 20 gram hash. Okay, det behøver vi ikke. Hallo? Hallo? Businessproblemer, drenge. Hvem er det? Tilbage her i studiet. Patrick! Vi har en seer, der ringer. Vi har en serie igennem. Vi har en serie igennem, men han kan godt lide vores show. Vi sætter den lige på højtaler, så I kan høre, hvad der sker. Det er en seer. Så skal du sætte på højtaler. Okay, vi er her live. Vi er her live. Hvad? Hvad siger du? Han tror, vi sidder og spiller Diablo. Han tror, vi er Diablo-spillere, men det er jo det værste løse spil, det ved hver idiot jo. We got a very funny guy here on the phone. Jeg spiller ikke Diablo, det skal siges. Nej, Frederik. Det gør du jo slet ikke. Diablo-spil. Hvad? Jeg har businessproblemer her, for helvede, jeg har ikke tid til dit bøsseshow. Hallo, er det MR Production? Ja, jeg skal have 20 flasker, det er Septo, ikke også? Og det skal være til alle mine kontorer. Jeg er på YouTube Station, ikke også? Vi er direkte på YouTube her i phone. Hallo? Men du skal lige vide noget. Hvis du subscriber til vores kanal, ikke også? Så får du en tur på toilettet med dem der to. Tur på toilettet, direkte connection her. Plus, du kommer i YouTubes studie hernede. Det er bare fedt. Og Connection of the protection, ikke også? der kan du spille Guitar Hero. We got net. Du kan være på nettet. Og du kan snakke med os, som nok er det vigtigste. For vi er lækre. Og så giver vi gerne en kop af varm kaffe. Ja, og vi har en konkurrence i gang. Chips. Du kan vinde den her smarte nye mobil fra iPhone. Wow. Det er fra Apple af, det er en iPhone med touchscreen. Det er det bedste. Og knapper. Så, nu trykker jeg lige. Ja, det der. Der kom lys. Og den udlover vi til vinderen, som kan svare på vores spørgsmål. Vi siger her et spørgsmål nu. Over mail. Så ringer I til os Over mail. for at sige jeres svar. Og så kommer I ned i den næste Skal jeg komme med video. spørgsmålet? Ja, spørgsmålet. Hvor mange Interessant spørgsmål. Hvor mange hår er der på Oles hoved? Hovedet, drenge. Ikke resten af kroppen, kun hovedet. Hovedet. Og det gælder herfra og opad. Det er sådan omkring her. Hvis I kan se. Ja. Den som kommer tættest på, for den her lækre iPhone. Touchscreen. Touchscreen. Bam. Oh yeah, Og, just Og working. lov til at besøge os inde på... Og I ringer bare direkte over mail. Og mail. Med internet. Internet. Ja, Og den lyser. det lyser. Der er nemlig strøm i.